Og nu skal vi altså videre til ikke bare et stort mysterium, men et kæmpestort mysterium. Det indeholder Cristiano Ronaldo, dansk landsholdsspiller William Kvist, en masse klistermærker og en herrecykel. Der er ikke sagt for meget. Det er ren Olsen-banden, det her. For præcis en uge siden, der tabte Danmark jo til Portugal. Og for et par dage siden, der kunne man så læse denne her artikel på internetmagasinet, der hedder Atlas. Og det er under overskriften Gaden håner landsholdsspillere. Og under den overskrift, der udspiller der sig altså et drama af de helt store, der kort fortalt går ud på, at efter Portugal-kampen, der er ukendte uslinge, der har overklippet William Kvists cykel med klistermærker af de portugisiske landsholdsspillere. Lad os lige prøve at se cyklen sådan lidt tættere på. Og for at gøre smerten komplet, så er Ronaldo placeret lige midt på styret. Med sit ellers temmelig flotte ansigt kiggende lige op på William Kvist. Ja, sagen er jo altså langt større end det her. William Kvist, godmorgen og velkommen. Godmorgen. Prøv lige at forklare os, hvornår startede den her klistermærke-gate-sag? Den startede efter VM, hvor jeg var kommet hjem fra VM, så skulle jeg ned og cykle på min cykel, og så sidder der lige 5 japanske spillere og kigger på mig. Og der blev jeg overrasket, må jeg sige. Men jeg synes egentlig, at det var en rigtig, rigtig sjov gimmick. Jeg tænkte, det var sikkert nogen, jeg kendte. Det var sikkert nogle af mine kammerater. Jeg er gået rundt og punket lidt for det. Sig nu bare, det er dig, eller et eller andet. Men der er ikke nogen, der er til kende endnu. Og da du så kom hjem fra Portugal, så var den jo altså så gal igen. Altså prøv lige at forklare, hvad sker der, da du går ned til din cykel efter Portugal-kampen? Ja, der vil jeg sige, der tænkte jeg, det der for et cirkus, der står derovre. Og det er så min, fordi at den her gang, der er der ikke kun kommet 5 på, der er måske kommet 25. Så nu har jeg i hvert fald nok klistermærke på, vil jeg sige. Men William, har du en mistanke til, hvem der ligesom står bag det her? Jamen overhovedet ikke. Altså jeg tænker, profilen på den her forbryder må jo være en eller anden, der har spist en masse tyggegummi eller et eller andet, for jeg tror, det er sådan nogle tyggegummi klistermærker, man får. Eller også er det nogle fodboldmærker. Jeg ved det faktisk ikke helt, så jeg tænker også ligesom, hvis det ikke jeg har kendt, så må det jo være en, der har sagt det på et eller andet tidspunkt, men det har ikke været tilfældet nu. Men altså William, så er det godt, du har også, fordi vi stikker næsen i bordet, skal du bare vide, og så håber vi, at de der klistermærker, de virker motiverende på den ene eller den anden måde. I hvert fald, William, først og fremmest tak, fordi vi måtte ringe til dig. Så lidt. Og så vil jeg bare sige, hvis du har oplysninger i den her sag, det er ligegyldigt, hvad det er. Ved du, hvor klistermærkerne er købt? Hvad er det for klistermærker? Ved du, hvem der har gjort det? Har du set cyklen? Har du solgt cyklen til William? Ring til os, skriv til os på god@tv2.dk, med andre ord. Facebook, whatever. Vi stikker næsen i sporet. Vi skal nok finde forbryderen, ikke? Godmorgen, Dan.